Så giv en kæmpe stor hånd til Gertrud og Udengård! Hej ja. Tak skal I have. Nå, hygger jeg? Ja. Det skal vi nok få udlagt. Vi hedder, eller det er Kasper og Gertrud her. Det er Lars Udengård, og tilsammen har vi valgt at kalde os for Gertrud og Udengård. Er det ikke originalt? Jeg vil improet fra. Ja. Vi laver longforms impro, så vi kommer til at snakke lidt mere. Og så kommer vi egentlig til at tage den derfra, så kan I bare læne tilbage og lege i teateret. Og så laver vi en scene for jer. Og så må vi se, om I kan lide det. Vi kunne godt tænke os at bede om et udtryk. Noget, man siger. Come on. Come on. Come on. Okay. Hvornår siger man come on? Hvad? Når der sker noget fedt? Ja. Okay, hvordan siger man det så, når det er fedt? Come on. Come on. Det lød kraftigt med halvjen. Come on. Der er mange måder at sige come on på. Det er meget fedt. Er der andre derude, der bruger come on på den måde? Så? Ja. Nej, det er der ikke. Perfekt. Ja, hvad kunne man sige i stedet for come on? Altså til nogen, der ikke siger come on? Ja, okay. Hvad vil I sige, hvis der kom en med en cap på og sagde come on til jer? Hvordan vil I så respondere? Nå, sagde du nå. Nå. Hvordan vil I respondere op bagved? Okay, der er ikke nogen. Nej. Nå, fedt. Okay. Cool. Super, ja, vi har alt, vi skal bruge, kan jeg mærke. Fedt. Skal vi lige høre dig, der sidder der. Hvad laver du til daglig? Jeg arbejder i HR. Hvad for noget? I HR. Du er i HR? Yes. Det er noget med at fyre folk, ikke? Primært. Det. Fedt. Jamen, godt. Jamen, så er vi klar til at lave en lille improviseret sketch. Og ven, det bliver fuldstændig Mathias. Eller rent genialt, så er det kun jer, der kommer til at opleve det. Ja, Michael, hvis du lige vil træde indenfor. Ja. Ja. Skal jeg sidde her? Ja, du må faktisk gerne sidde. Jeg er blevet sendt herned af HR. Nå. Vi skal tage en lille samtale, du og jeg. Fordi vi har oplevet nogle problematikker i forbindelse med, når du har været ude på kundesalg. Eller... Kom over! Ja. Det er faktisk det, vi gerne vil snakke med dig om. Nå, fedt, mand. Nej, det er fordi, de responderer godt på det. Nej, det er det faktisk ikke. Der er nogen, der føler, at du er meget aggressiv. Nej. Jo, det er der faktisk flere. Vi har faktisk fået op til flere, der har skrevet tilbage. Han virker super ubehagelig. Virkelig. Marianne, det kommer bag på mig, det der. Ja, men det kommer bag på mig. Jamen, hvad skal jeg gøre? Jeg sidder jo bare og læser op, hvad vi får tilbage. Hvad siger ikke slå! Må ikke slå! Og det hører jeg siger bare, come on. Yeah. Se, det var det. Jeg går ud til folk og siger, vil du købe de her sneaks? Okay, men prøv at høre. Og så, vi kan lige prøve, for at lave et billede af det. Ja. Jeg vil gerne prøve at hjælpe dig med det, sådan, så du kan komme videre. Ja. Ikke også? Ja. Så vi kan prøve at lave noget roleplaying. Så vi laver sådan en... Hvad for noget? En roleplaying, så vi laver en salgssituation. Ja. Så du kan vise mig, hvordan det er. Og så kan jeg måske prøve at spejle mig i det. Noget af det, som kunderne oplever. Sådan en rollespil? Ja, roleplaying. Jubi! Yes. Wait, så kommer jeg ind. Så kommer du ind. Jeg står i min skobutik og er ved at sætte... Hvor langt ud skal jeg gå? Nogle Adidas op på en hylde. Den skal da ikke stå der. Den skal da... Den går. Helt klart helt. Jeg kan lige ind i... Ja. Ding dong. Goddag, hej, halløj, velkommen til skohullet. Var det noget med en lille sneak eller en hæl? Hvad ønsker den her? Jeg vil godt have en jeans. Hæl. Altså, jeg køber bare... Jeg skal bare... Det er der, jeg står med ryggen til dig i det, jeg vender mig om, så tromler du imod mig. Det er så voldsomt. Du er simpelthen nødt til at læse rummet. Du er nødt til at læse rummet, du kommer ind i. Jeg forstår lige at læse rummet lige nu. Ja. Så er jeg kunden. Det kan du ikke styre, hvordan jeg er. Nej, men... Jeg kunne være bimlende. Vanvittigt. Jamen, det er det, jeg oplever, du er. Nå. Men sagen er, at vi laver roleplaying. Det er mig, der roll. Du er stadigvæk dig. Du skal jo ind og vise mig, hvordan du sælger, når du kommer ind til forhandlerne og skal sælge vores
Sneaks. Ja, okay. Ikke også? Jamen, det ville jeg måske godt lige have forstået først, fordi så havde jeg nok haft Det er nogle så voldsomt, når du kommer ind. Så prøver jeg lige at komme igen. Kan du ikke prøve at være sød og komme ind på en roligere måde? Jeg er helt natural. De der... Jeg kommer ind igen. Vil du gide at være opmærksom på dit ansigtsudtryk? Meget af dine øjenbryn, de gør mig ud. Bare lige please. Jeg står med ryggen til nu. Jeg kan jo ikke rigtig komme ind med andre øjenbryn, end dem jeg har i... Nej, men det er hvor du placerer dem i dit ansigt. Okay, ja. De er meget langt nede. Jeg stiller sko på plads. Den skal vist ikke være der. Det er... Hallo? Hej. Halløj. Så velkommen. Jeg har lige nogle varer. Så skal du have. Ja. Jeg har nogle varer med. De sidste nye. Og er du en af dem, som gerne vil sælge til os? Ja, jeg er en af dem, der godt vil sælge til jer. En af dem. Ja. Jamen, vi har ikke brug for noget her hos os. Vi har alt rigeligt, hvad vi skal have. Okay, men jeg kan se, at der ikke er nogen kunder. Vil I ikke gerne have nogle kunder? Vi vil gerne have kunder. Allerede der er det meget rart for mig, vil jeg bare lige indskyde og sige. Ja, allerede der. Kan du på nogen måde lysne din stemme lidt? Ja. Så du ikke virker så truende? Bare lige løft den lige. Samtidig med øjenbrynene også. Øjenbrynene. Yep. Øjenbrynene op. Stemmen lys. Marianne, det er jo ikke fordi, Nej, jeg vil... hold lysøjne, det Nej. der. Ja. Jeg sætter op. Sætter på hylden. Ej, skal det være det? Ej, det skal være her. Nej, goddag. Halløj. Hej. Hey. Velkommen i skohullet. Jeg synes bare, jeg bliver utrolig asiatisk sådan i min... Stop. Jeg stopper dig lige der med det samme øjeblik. Lige det der øjeblik, du sagde det. Jeg sidder lige... Eller jeg har jo ikke rigtig det. Jeg lavede bare som om, Du kan simpelthen ikke komme ind på den måde. Du kan simpelthen ikke stå og sige, at det lyder asiatisk. Det er simpelthen så forkert. Det var faktisk lige... Ja, allerede der er du trådt flere skridt ved siden af. Ja. Det går jo ikke, at du kommer ind og taler om asiaterne på den måde. Nej, men... Hvordan kan du som hvid mand bilde dig ind, at du kan stå der og sammenligne dig selv med asiater? Hvilken ret har du? Spørger jeg. Marianne, jeg føler faktisk, at det er dig, der presser mig ud i at blive en asiat. Det er det ikke. Jeg siger øjenbryn, jeg siger ikke øjenlåg. Så starter igen. Jeg sætter... Okay. Det er sidste gang, jeg kommer ind nu, Marianne. Jeg gider ikke komme ind mere. Jeg skal blive ved med at komme ind med alle mulige forskellige intentioner. Og... Så bliver du troende igen. Rolig nu. Siger det bare. Skulle jeg lige hente 2 forskellige slags pastaretter over i Netto til os? Bare lige. Kunne det ikke være rart lige at... Så skal det også være til hver. Ja, 2. Men kan vi ikke vente til vi er færdige med det her? Vi laver noget mere role-acting. Ja, vi har brug. Roleplaying. Roleplay. Roleplay. Men prøv at høre, det nytter ikke noget. Jeg prøver faktisk at coach dig sådan, så du kan komme ud og sælge bedre. Fordi dine tal er super dårlige. Come on. Nej. Det vil jeg faktisk ikke. Jeg vil overhovedet ikke komme on. Nej, jeg vil ikke. Ikke på nogen som helst måde. Min tal er udmærket. Nej, det kan jeg. Jeg har for helvede også Slagelse som område. Hvad helvede skal jeg gøre i Slagelse? Jamen, der er ikke noget at gøre. Der er ikke noget at gøre! Jeg er med på. De går ikke i sådan nogle gis. Nej, det er Slagelse, de går knap nok i sko. Nej, det er det. Prøv at høre. Jo, så... Prøv at høre. Ja. Jeg er sendt ned fra corporate. Og de vil gerne se, at dine tal er rising. Så det er derfor, jeg prøver at assiste dig. Det er faktisk for dig, jeg er her. Det er derfor, HR har sendt mig herned. Okay. OMG. Hvad? Ja. Så kommer jeg ind. Jeg prøver at komme ind med en lys stemme. Lys stemme, bløde øjenbryn. Bløde øjenbryn. Og åben sind. Jeg stiller på plads. Så kommer jeg altså ind uden varer. Fordi ellers så jeg kan ikke... Nå, det er okay. Ja. Det er okay, dem kan du altid hente senere. Jeg henter dem, de står ude i bilen, Det er fint, så leger vi det. Ja. Vi roleplay, de står derude. Ja. Ja. Jeg sætter lige... Nej, jeg gør ikke. Hvad nu? Nej, det var bare bilen, der skulle til oplandet. Det tager vi senere. Vil du gide at sige ding dong, når du kommer ind? Bare lige så jeg ved det.
Jamen, jeg kommer jo ind nu. Er det ikke sådan? Nej, ikke mere, men om lidt, når vi starter rigtigt. Nå. Jeg skal jo lige ind i min karakter. Ding dong! Ja, hvad er det? Hej. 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 Min vare er ude i bilen. Nå, jamen så stik dig ud og hent dem. Ja. Nej, hvor en flot butik. Ja, velkommen i skohullet. Ja, virkelig en rigtig Tak. lækker butik. Nu Tak. kommer jeg til at blive tysk, synes jeg. Ja, det skal du ikke. Hvorfor det? Jeg ved ikke, hvor det kom fra. Det var måske... Det vil jeg køre Volkswagen. Jeg ved ikke, om det er... Det der måske lige trigger. Jeg ved det ikke. Marianne, jeg må nok indrømme, jeg kan ikke. Take it or leave it. Jeg kan ikke komme mig selv til hverken tysker eller asiat eller hvad jeg nu. siger heller ikke, du skal være tysk asiat. Det er faktisk ikke det, jeg beder dig om. Jeg beder dig om at være dig selv, bare på min måde. Det er det eneste, jeg ser kan redde dig. Ja. Please. Jeg vil jo gerne, at du fortsætter det her firma, fordi... Ved du? Ja, det kan jeg da love virker dig. faktisk ikke sådan, Marie. Det kan jeg love dig for, jeg vil. Nej. Jo, det kan jeg love dig for, jeg vil. Du har sgu aldrig rigtig kigget til min side. Nej, det er overhovedet. Nej, det har jeg ikke. Men det betyder jo ikke, at jeg ikke gerne vil have, at du bliver dygtig. Kom on. No. Okay, så kan jeg så. Prøv at høre. Jeg ser så meget potentiale i dig. Ja. Jeg tror du har så meget... Nu, jeg rører lige ved dig, ikke også? Jeg tror, du har så meget mere inden i dig. Og den skal ikke tilbage, det kan jeg lige så godt sige. Jeg tror, du har så meget inden i dig. Og jeg vil så gerne nurse det potentiale. Jeg vil så gerne nurse det frem. Og sådan skubbe dig ud. Forestil dig, at du er en lille ælling. Og jeg er en andemor. Som svømmer rundt om dig. Og hvis der kommer en slange eller sådan noget, hvad der er ude i naturen, så gør jeg sådan der, så løber den væk. Og så, men jeg vil nurse dig og passe på dig, sådan, så du en dag kan blive en smuk svane, der kan sælge vores sko. For jeg vil dig. Okay. HR og jeg vil dig. Corporate vil dig. HR, ja. Corporate, vi vil alle sammen dig. Jamen så, jeg er også den ene sælger, der er. Så Det er, lidt, også, det er jo faktisk derfor, vi har lidt brug for dig. Det var det. Ja. Ja. Og det er derfor, der er sådan noget lort, at din tal er så lave. Ja, det er det. Det er da en lille smule dumt. Men ja, så Okay, nej, jeg vil heller ikke være sådan en, der bare... Jeg vil heller ikke være sådan en dørlukker, der bare smækker døren i. Jeg vil gerne være en døråbner. Så hvad har du måske... Hvad kunne du have brug for? Hvad er dit behov? Hvis du nu skulle sige, for at blive den sælger, jeg har potentiale til at være, så mangler jeg XYZ. Hvad er det? Det er måske lidt den der... kunne måske godt bruge en megafon. Ja. Ja. Nå, men nej. Det er bare... Det tænker jeg da. Er det for meget? Ja, jeg tror måske... Nej, prøv at... Jeg skal heller ikke være en dørlukker, jeg vil gerne være en døråbner. Jeg er villig til at udstyre dig med en megafon. I en uge på prøve. Det tror jeg, der kunne være fedt. Det tror jeg måske, vi får se. Så kunne man lige... Men Og så advare folk. Nu kommer jeg ind! Kommer ind, Ja, på den, eller sådan noget. Det kan da... Ja, det synes jeg da måske. Ja. Er der andet, vi kan gøre her for corporate? Ja, det kunne det godt. Måske sådan et 10-turs klippekort til kaffe. Ja. Det tror jeg vil gøre også, at jeg kan udfolde mig. Og en tur i spa. I spa? Ja, det synes jeg altid, man kan godt lige kan. Ja. Nå, nu spurgte du. Ja, det gjorde jeg faktisk. Det skulle jeg nok ikke have. Jeg skulle nok have præciseret lidt mere, hvad det egentlig var, jeg ledte efter. Hvis vi nu lige prøver igen, så siger jeg, det jeg drømmer om, det er, at du kan give mig nogle bud på, hvad der kan gøre dig til en bedre sælger, som ikke nødvendigvis koster os som sådan penge, men kun kræver noget af dig. Ja. Så det kunne da godt være, at jeg skulle
måske sådan arbejde lidt på sådan nogle almindelige situationer, hvor man skulle snakke med nogle almindelige mennesker. Nu slår du igen ud efter mig, det er så ubehageligt. Ja. Sådan for eksempel skulle snakke med dig, Marianne, for eksempel, så kunne det jo være, at jeg skulle snakke med dig, så... Hvordan vil du snakke med mig, hvis du skulle snakke med mig? Så vil jeg sige... Marianne? Come on. Okay. Det var altså.